Her for børnene, som snart skal hjem, vil vi spille et par corny hits, der stammer fra efterkrigstiden. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, sagde mor til mig: wow, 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 hvad gør vi nu, lille du? Jeg gik i skole i mange år, var på fabrik og fik nævesår. Og så en dag sparkede bossen mig ud. Wow, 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 hvad gør man så, lille du? Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted, fra sted til sted. Og gadens løse fugle, de fløjtede og sang. Wow, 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 hvor skal vi hen, lille du? Wow, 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 wow. Wow, wow, la, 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 la. La, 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 la. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var benegal. Men da de kørte dem væk, sagde moster til mig: wow, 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 hvad gør vi nu, lille du? Wow, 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 wow. Wow, wow, la, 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 la. Wow, wow, da, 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 da. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. Men så en dag gik jeg op til ministeren og sagde: nu det er, få lige fødderne ned og tage kasketten af. Men kan du ikke se, at det hele er ved at gå fuldstændig akkurat? Wow, wow, wow. Så hvad gør vi nu, din gamle skur? Men han grinte bare og sagde: dig, du kan da gå og lave pokker i vold. Så det gør vi nu, lille